En læsegruppe er et sted, du kan bruge som sparring, rent fagligt eller socialt. Det er rigtig godt, når man lige starter på et nyt studie, at have sådan en lidt mindre gruppe, hvor du måske har lidt mere til fælles med nogle personer, og kan snakke med dem om det her nye kapitel i ens liv, snakke om, hvordan man har det, hive hinanden op. Det er hårdt at starte på universitetet, og der er rigtig mange nye ting i det. Så det der med, at du har nogen, der har det på samme måde som dig, og du kan snakke med dem om det, det betyder rigtig meget. Hvis der en dag, du synes, det er lidt svært at komme afsted, så har du en gruppe, der ligesom siger, hey, kom nu, og vi savner dig. Og du har sådan en forpligtelse rent fagligt, fordi at du er i en gruppe, så der er både sådan en faglig ansvarlighed og en social sparringspartner i det.